Ja, det havde jeg sgu næsten ikke forventet. Er det en bakspiller, der har bolden? Nej, det er en lille der træer der. Ja, en midterforsvarer. Ja, og bare passer rød. Ja, der står jeg. Om de er sådan på modsætter, bare bakken tilbage. Så snart der er hun begyndt at komme ned og bevæge sig ned på overfældet, det skulle vi gerne begynde at presse med i dag. Ellers er det sådan. Så havde han sendt en angriber, der med det samme synes ud i det område der, for så er det der, vi egentlig gerne vil angribe. Det er der, de er i ubalance. Okay. Så når de begynder at komme langt frem i midt af forsvaret, der er bolden, så må gerne begynde at komme. Det er en tur forbi skade. Ja, det er godt, du spørger. Ja. Ikke godt? Så vil lige få tjekket, om der er noget, der er knækket. Slipper du for dansundervisning, eller misser dansundervisning? Ja, det tror jeg måske lige meget. Skam. Det er så kæmpe røg! Ja, der nu har været ude for noget tæpper eller jakker og sko. Og undervejs, så må I gerne komme op og holde jer kørende lidt, ikke? Altså, vi har god varme på. Det vil være en skam. Ja, det er godt presset! Kom, Rosa! Kom, Rosa! Bare gør det færdigt, Rosa. Bare gør det færdigt. Godt, Lema. Omvendt det. Godt, Lema. Fint, Emilie. Hvordan, Julie? Kom der, Tassa. Kom der, Tassa. Kom, Anna. Hvad er dit CPR-nummer? Din fødselsdag. Kom, Lema. Din fødselsdag. Træk mand, Christina er gået op. 62-72. Ja, det skal du ikke spørge mig, jeg har glemt.
Du har tre spørgsmål. Er det sandt? Er det sådan lidt royal, eller har dine folk tænkt lidt royal? Har du lov til at være? Det kan godt være, at det er sådan lidt royal. Det kan altså være 12. Kom lidt op, Natasha, kom lidt op. Hvem er du har det ikke? Det er Mathilde. Baggrunden, Natasha. I kan godt fejre det, Natasha. Hun må ikke samle, hun må ikke samle, hun må ikke samle. Det er godt, Emilie.
se, at du arbejder for det. Det er fint. Ja. Så kampen var slut. Du må tage med. Jamen, du må gerne tage med. Det må du gerne. Vi skal bare lige tænke på, at vi får ikke så meget frit, men vi bunder dem lidt. Ikke? Men jeg skal nok køre dig. Nå, ja, det er ikke rigtigt. Det hjælper. Der hvor vi hjælper kan. Men jeg synes bare, de sidder så mærkeligt. Så. Nu har jeg også talt med voldsomt kamp. Det er nok ikke så sjovt, at vi skal skille med det militære rigtig meget. Det er bedre, at det ikke går lige nu. Vi går lige mere i starten. Yes, yes. Det er fornuftigt. Det er vores placering. Der er vi jo. Så er der en af jer, der tager den position over til hver.
Pas på, der bliver for lang afstand mellem vores tre forreste og midtbanen forsvar. Det skal ikke være tre, der løber op i et pres. Så kan vi tilbage igen. Thank you.
Du har slet ikke sagt noget tal lige nu. Jeg sagde da 10. Nej. Jo. Du sagde lidt mere. Nej, jeg sagde det. Nej, du gjorde ikke. Nej, du gjorde ikke. Kom igen. Ja, med hovedet, vi kan nå det! Kom igen. Afstand mellem vores kæder, piger. Vi er kommet det sidste! Kom! Vi kommer til at stå for dybt alle sammen. Thank you.
med hele vejen, Mathilde. Kom med, Camilla, kom med, Camilla, kom med, Camilla, kom med, Anna!